blevet torsdag. Jeg har været på Stenhus Koldskole hele dagen og lavet video sammen med Søren fra Webtimizer. Og det har været meget, meget fint. Men også meget, meget travlt. Vi har optaget rektor Knud, som fortæller lidt om skolen, og jeg har filmet nogle af eleverne, der sidder i deres Cambridge-klasse, og nogen, der havde kinesisk, og nogen, der havde frokost, og nogen, der havde tepause, og det ene eller andet. Vi er ikke fattige derude, for der er også Sports College og 10. klasse center, og hvad vi har. Det er et helt fantastisk sted, og det ligger rigtig, rigtig, rigtig flot i Holbæk. Og det er nogle super søde elever, de er med på at blive filmet og lege og have det sjovt og sådan nogle ting. Men nu vil jeg køre hjem, handle lidt på vejen hjem, og så køre hjem og lave aftensmad. Og så har jeg lige en føler ude i Esbjørholm Slot, for jeg er ret sikker på, at jeg har glemt en af mine gode linser dernede til kameraet. Og hvis det er tilfældet, så skal jeg en tur ned til Esbjørholm Slot i aften og hente den, fordi jeg har et opgør allerede igen i morgen formiddag, hvor jeg skal fotografere noget CrossFit med babyer.